og velkommen til den her kort video, der beskriver eller viser, hvordan I logger på vores nye Google Apps system. I starter på vucphone.dk, som I kan se her, som jeg er på. Og så går vi ind på login. Og så lige login til kursister, og så klik her for vucphone.net. Så bliver I bedt om jeres Unilogin eller jeres UMS-login, havde det også. Og det både I har fået nu, eller det er nogle andre videoer, I kan se, hvor du kan finde ud af, hvordan du får den. Men vi går ud fra her, at du kender dit brugernavn, du kender dit password. Og så skal man bare taste ind her. Og det er mit selvfølgelig, og min brugernavn. Det er mit password. Så logger jeg på. Så venter vi lidt. Hvis nu det kommer en skærm, hvor det viser installere App Writer, der kan du bare fortsætte uden at installere den. Og det sker nogle gange, når man logger ind med Google Chrome. Men med Internet Explorer, som jeg er på her, så hopper man bare på. Og så kan du se, så er du på din side, og det er min side, det er mine hold, det er undervisning, jeg har. Men så tager vi den derfra. Men bare det at logge ind, det er en gang til. Gå ind på vucphone.dk, log ind, klik her for vucphone.net, og så er man på. Tak for det. Hej hej.